Thomas Thomasberg, vi taber med 2-0 på CS Park i Aarhus. Vi kommer igen tidligt bagud. Det er en fodboldkliché, men handler det om, at vi ikke er klar fra start? Nej, det gør det ikke. Altså, det handler om, vi ikke forsvarer godt nok omkring det første mål, ligesom vi heller ikke gjorde sidst heller i søndags på hjemmebane. Jeg håber, det er en rigtig dårlig vane, og så en, vi får lagt fra os. Det er jo ikke sådan, jeg ikke betragter, at vi er klar fra start. Vi havde forventet, at vi var kommet lidt ud i et stormløb herude. Så kan man så sige, den ene chance og det mål, de fik der, hvis det var stormløbet, fordi det blev egentlig hurtigt afværget. Første halvleg, synes jeg, sådan forholdsvis lige, uden vi egentlig spiller helt vildt godt, producerer en lille smule AGF, har lidt mere. Men så synes jeg, anden halvleg, vi får taget rigtig godt fat i spillet og producerer rigtig mange chancer og også store chancer, uden egentlig at give alverden væk for at tage allersidst, hvor de scorer til 2-0 og selvfølgelig lukker kampen. Og så bliver det jo lidt det der fodboldmæssigt, hvor man siger, jamen, når du får chancer, så skal du bare udnytte dem, og det skal vi i Superliga-kampe. I dag der havde vi nok store chancer også til at score. Men ja, vi ender så med at tabe 2-0. Hvad er det, vi mangler, set over hele kampen? Jamen altså, det er skarpheden et eller andet sted. Vi kan ikke forvente, at vi producerer 6-7 store chancer i hver eneste kamp, og derfor gælder det om at være skarp. Det gjorde vi så i dag, men fik ingen af dem puttet ind, så spillet og det, der blev lagt for dagen derude, det var i orden, men et eller andet sted, vi gider ikke stå og sige efter nogle ude i kampe, at vi var godt tilfreds, fordi at, vi kigger på slutresultater, og det var ikke fint nok i dag. Der var point at hente ud. Havde vi nu mødt en modstander, der bare var klasse over os i dag, jamen, så kan vi sige et eller andet sted, fint nok. Det er der nogle hold, der burde og skulle være, men det var ikke det, der var tilfældet i dag. Så det var ærgerligt, fordi der lå et point og ventede, og måske endda tre, hvis udligningen var kommet tidligere i anden halvleg eller undervejs. Så hvad kan vi lære fra den her kamp, der skal med i Parken? Jamen altså, i Parken, der får vi ikke lige så mange chancer. Højst sandsynligt, jeg vil kun glæde mig, hvis vi gør, så der gælder det om at putte dem ind, når vi får den, eller får de chancer derover. Og så handler det selvfølgelig også om, at vi skal være dygtige defensivt, men jamen, et eller andet sted, så er det vel så nogenlunde det minimum af antal chancer, man kan forvente, nogle modstandere vil få imod os, når vi snakker om den kaliberholdende oppe imod i dag. Så det var glædeligt for mig at se, at vi kunne matche dem både fysisk og spillemæssigt, men selvfølgelig skide irriterende at stå med et nederlag. Det virker til udfra set, at vi er bedre med i anden halvleg. Hvordan vil du vurdere de to halvleg sammenlignet med hinanden? Jo, men vi kommer meget bedre med. Vi får spillet frem til en del store chancer og har godt fat i det, også selv i presspillet, uden AGF kommer til alverden. Og jeg følte, at udligningen lå og ventede. Desværre så fik vi ikke sat de chancer ind, og det var vel meget symptomatisk, at da vi så var ved at putte den ind også i oversiden, det var godt nok kun til 2-1, men så rammer den undersiden af overlæggeren, så det var vel meget fortællingen om, hvordan vores stadion var rent offensiv med chancer. Tak skal du have.